Goddag, og jeg skal bevise to sætninger. Og den første der er, at hvis r det er en rod i px, så går x minus r op i px. Og det vil jeg vise her til at starte med. Altså når r det er en rod i px, så må pr være lige med 0. Fordi så går divisionen nemlig op, uden der er nogen rest, og så er r en rod i px. Så derfor skriver jeg pr lige 0. Nå, men vi kender allerede sætningen for polynomios division, som er px lige qx gange startparentes x minus r slutparentes plus s, som er resten. Nå, men når r er en rod i px, så kan man sætte r ind på alle x's pladser i sætningen, og det bliver så, at p r lige qr gange r minus r plus s. Og pr, det var 0, så derfor skriver jeg altså 0 ind på prs plads. Og så hernede, så kan jeg se, at der står r minus r, og r minus r, det er jo også 0, og så står der 0 lige qr gange 0 plus s, og qr gange 0, det giver 0, fordi alt hvad man ganger med 0, det er lige med 0, og så står der 0 lige s. Og når der ikke er nogen rest, så går divisionen op, så derfor så er en rod i px, når x minus r går op i px. Ja, det var. Og nu skal jeg så bevise, at når startparentes x minus r slutparentes går op i px, så er en rod i px. Ja, og når x minus r det går op i px, så er resten 0. Så derfor skriver jeg, at s lig 0. Ja, og hvis r det skulle være en rod i px, så kan jeg erstatte alle x'erne med r, og så bliver så, at der kommer til at stå pr lige qr gange r minus r plus s. Ja, og da s det var 0, så skriver jeg altså selvfølgelig 0 på s' plads, og da r minus r det er 0, så skriver jeg 0 her, og der kommer så til at stå pr lige qr gange 0 plus 0. Og igen her, når man ganger noget med 0, så kommer det til at stå 0, og så står der egentlig bare 0 plus 0, pr lige 0 plus 0, og det giver så 0. Og når pr det er 0, så betyder det, at r det er en rod i px. Så derfor så er det faktisk allerede vist nu her. Og når jeg laver de to beviser, så kan jeg konkludere, at tallet r er en rod i px, hvis og kun hvis x minus r, altså startparentes x minus r, slutparentes går op i px. Og det var så det.